Okay, så jeg er idioter, der tænker sådan, ej, jeg vil gerne have autisme, jeg vil gerne have ADHD, når du vil have. Jeg er lige kommet hjem fra skole, fordi jeg ikke tog en ADHD-pille. Jeg kunne ikke fatte, jeg kunne ikke tåle til noget. Jeg har grædet 4 gange. 5, jeg ved det ikke engang. Og altså, nu sidder jeg herhjemme. Fucking med min madpakke. Og min hat. Kartoffelhatten. Og så, det kan være sådan 7 klokken, I don't know, lort om natten. Så sker det. Det er ikke sjovt. Det er røvirriterende. Jeg blev drillet, fordi jeg havde autisme før. Så en ting ved at have autisme, der er også, at man har tics. De er jo røvirriterende. Jeg havde engang mavevirus. Og så havde jeg en tik i min mave. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det fik mig til at føle, som om jeg skulle til at kaste op igen. Og det var bare så forfærdeligt. Sådan helt ærligt forfærdeligt. Jeg havde aldrig... Altså, det var så irriterende. Og man glemmer også hele tiden. Jeg glemte engang min telefon. Jeg kunne ikke finde den, og så var den i min fucking hånd. Min hånd. Hvorfor ser du blot ud? Labobo. Det der var ikke et ADHD, det var bare mig. Det er ikke sådan noget, ADHD gør. Det gør ikke sådan, at man bliver... Enten så kan man få vildt meget energi, eller så er man røvtræt. Enten så har man lyst til at tale vildt meget, eller så vil man ikke tale med nogen. Enten får man lyst til at gøre alt i hele verden, eller så vil man ikke noget. Det er så irriterende. Der er ingen, der synes, det er sjovt. Du kan spørge hvem som helst med autisme. Er autisme sjovt? På en måde, ja og nej. Jeg fik hjælp til nogle ting. Altså, jeg kan klatre virkelig godt. Men jeg bliver drillet af det. Og min mor skal hele tiden komme med ting om autisme. Og jeg har 4 sekunder tilbage, så...